Hello. Hej, og vi vil gerne, vi har lavet en ny kanal, og vi vil gerne fortælle lidt om den. Ja, og det fortæller vi så. Om lidt i banen her. Og det første, vi starter med, er vores navne. Ja. Ja. Åh. Okay. Altså, hold. Vores kanal hedder altså... Jeg undrer over, Gamers. hvorfor... Hej, Mark. Velkommen ind i noget sådan der. Sådan der Kom ambition. ind nu. Jo, jeg er kommet ind nu. Nu tror vi allerede på det. Det var derfor, jeg ikke kunne... Nej. Jeg stod lige sådan af det. Jamen ellers vil vi bare på vores kanal bare få alle mulige spil som Minecraft, Call of Duty, Racer, eller en af os tager måske lidt Battlefield og alt det der. Og Killing Floor sikkert og alt muligt. Jeg skruede en basketball. Altså, du har lige afsløret, hvor du var, men tak. Ja. Oh fuck. Yes. Major, yes. Yes, det er level. Jeg kun dræbt en. Fuck, jeg rammer godt. Det er da bare sindssygt, det der. Jeg rammer bare vildt godt. Nick. Electrics. Electric. Og lige den der bombe. Hvad? Ham der så jeg altså ikke. Jeg døde 5 gange og dræbte en. Ja, hvor nederen, mand. 5 gange og død 7. Oh shit. Shit. Oh. Nej, ja. Yes. Hvorfor knifede jeg? Jeg skulle reload. Max, du dræbte mig? Max, når du skal reload, og du vil kamp, så bare skifte over til din pistol. Ja, men jeg har ikke taget min pistol på. Jeg har den der stadig den der crossbow på. Shit. Jeg kunne godt lide den der bombe. Og der kommer sikkert også noget Left 4 Dead og alt muligt. Ja, alt muligt spil. Ja, alt muligt. Nej. Det er 5. gang, du har dræbt mig. Hvad? Jeg havde den. Max, hvor er du? Det ved jeg ikke. Sniper! Jeg er igen ved det der raid-billede ting. Der hvor billedet er. Eller... Oh fuck. Hvad bruger du Crossbow. på mit våben? Det skulle du overdrevet. Crossbow. Jeg var syg. Crossbow. Hvad bruger du? Hvad hedder det? Ja, det kunne godt lide at vide. Niklas. Og det er altså ikke engang, jeg dræber dig. Okay, kom så, crossbow. Altså, Nej. jeg vil faktisk godt vide, hvad det er. Crossbow. Max, er det dig, Fokol? Nej. Det er ikke mig. Nej, det var ikke mig. Nej. Hvad? Shit, jeg var lige ved at gå ud. Altså, hoppe ned, hvor man døde. Yes. Skal I lære det? Man kan godt få... Der er en, der hedder Ibrahim. Abraham. Det er et eller andet Abraham. arabisk navn eller sådan noget. Og jeg lader slappe hjemme af RPG, ikke? RPG? Jeg skal bruge kap. Jeg tror, jeg vil bruge kap. Ej, jeg ræser igen, mand. Baby. Stop. Stay back. Hallo, hvor er I? Haha, stay back. Oh shit. Var det egentlig ikke meningen, vi skulle snakke om vores kanal? Jo. Jo, men det bliver vi så opsat på et spil, det her Ja. overdrevet. Ja, Nej, Sygt spil. spændende. Som jeg faktisk kan anbefale at spille. Ja. Film. Jeg havde jo bare lyst til at smage græsset der. Okay. Yes, der er helikopter. Nej, flash ud. Nej.
hacker. Men, jeg GG. har score. Hvad havde du, Reza? Du har den bedste score. Wow, jeg er dårlig. Reza, du dræbte så mange, som jeg døde. Ja, men jeg døde til gengæld også 20 20 gange, gange. ja. Hvad er det Og for den noget? stod flest på mit hold. Nå. Men jeg fik det mange assist. Jeg skal lige bytte... Alright. Okay, create a class, crossbow. Så skal jeg bare lige have pistoler. Så den her. Hey, Krisse, hvad var det våben, du brugte? Jeg tror, jeg brugte shield. Shield. Og Okay. I Random. Jeg stemmer på random. Stemmer I ikke også på random? Vi har lige spillet raid. jeg stemmer på Raid. Jeg elsker Raid. Det er en awesome band. Score streaks. Nej, det What are awesome brand? Hey Max, du er lige stedet level. er jeg. Booyah! Nej, jeg har lige fået det der tegn. Yes. Pis. Også. Oh yes. Hvad har du fået? Få sådan et nyt tegn, mand. Pissegodt. M27. Er det ikke den over til den der blomst? Jeg har fået veteran. Jeg har bare 2 stjerner. Ja, okay, vi skulle tale om den her kanal. Ja. Og mig vi er alle 3 på samme hold. Niklas, kanal, fokus. Jamen, vi er på samme. Kanalfokus. Ja, kanalfokus. Du kan se, hvad er en kanalfoto? Fokus. Ja. Har vi overhovedet mere at sige om kanalen? Ja, vores kanal, den hedder Nightwing Gamers, ikke? Jo. Ja, okay, det er så ret vigtigt. Og vi er sådan set 4. Og vi håber i hvert fald, I godt kan lide vores videoer, og så på et tidspunkt Okay. alt det der Yes, like jeg og subscriber. Altså, jeg tror det, hvis det nu... Hvorfor tager det så lang tid for mig at komme ind? Er du ikke kommet ind? Ja. Det siger også. Nej, jeg synes, jeg så der, hvor der stod connected. No. Det er sikkert også bare lag. Jeg er Det lader mig bok. Burk. Borke. Overdrevet. Pistol. Jeg hader ham der, det der... Det er ikke shoot af en. Wow. Okay. Niklas, kan du godt huske i går, da du bare hele tiden fik assist? Nå, jeg fik noget med 20 assist ud den. Ja. Ej. Han fik... Jeg dræbte lige 3 uden at dø. Det var ikke sygt, vel, men... Jeg synes, det var sygt. 4 og 2. Niklas! Nå, det var ikke der. Nå, vi er på samme hold, ikke? Ja, den er der flest, mand. Oh, shit. Ja. Jeg er stadig den der flest. Ham der er den største. Ham der dræbt flest på det andet hold. Han er syg i hovedet, mand. Han har også dræbt 8. Jeg tror, vi... Han har også fået new class. Hey, Niklas, du er lige skiftet hold. Hvad? Hvad? Nej, det er han ikke. Nej, ikke mere. Nej, det var bare fordi... jeg dræber mange, mand. Hvorfor alle de der ting der? Mand. Bounty Betty. Shit. Jeg glæder mig så meget til at få... Nå, men kanalfokus igen. Hvorfor? Hvad skal vi tale om? Jeg ved det ikke. Yes. Men i hvert fald, vi tror, det bliver en god kanal. Håber vi på. Hej, Max. Hej. Ja, du sagde lige mit navn. Wow. Godt, du dræbte mig. Han vil lige være dræbt mig. Er vi alle sammen sammen? Jeg har dræbt ham. Nej. Jeg vil lige være... I believe I can fly. Kan du flyve? Ja. Jeg kan sgu det hele. Nej, han tror, han kan flyve. Ja, jeg tror, han kan flyve. Jeg tror, han kan flyve. Ej. Nå, ja, vi stadig kan se det. Wow. Jeg rejser, jeg er bagved dig. Wow. Jeg synes aldrig, jeg kan se dig, mand. Mand, så er der ikke, der skyder mig gennem muren. Ja, jeg hader det. Der, Max, jeg er bagved dig. Fedt nok. Så hvis du dør, så kan jeg dræbe ham, der dræber dig, hva'? Men så er en dobbeltkæde. Jeg dræbte lige en. Ham der har... Der dræbte lige en til, som ud. Nej. Hvis vi vinder, så er det kraftigt.
assist. Det. Nej, fucking hacker, mand. Var det dig, der lige døde der? Fuck. Nej. Det var ikke en, der skulle. Payback. Tror jeg, okay. Nå, men jeg er ikke helt sikker. Jeg er ikke helt enig med våben. Ja! Løb! Jeg kan ikke lide jeg dig. dræbte 10 og jeg døde 10. Nej, død! Der er ikke, der dræbte flere end mig. Jeg har kun dræbt 7. Så det er da bare flot. Jeg har sådan en lortevåben, mand. Skal I få dem? Ej, det gider jeg sgu ikke. Jeg skulle godt få dem. Hvad hedder det? Oh yes. Hvor er du det klamme? Det her våben, det er faktisk meget godt. Yes, jeg har dræbt 12 og er død 12 gange. Jeg kan faktisk godt lide det her våben. Det er bare totalt tungt, Nej. kan jeg mærke. Nej. Jeg glæder mig til at se dem 47. Ej! Nej, ikke den der. Det er det sejt. Rita, jeg dræber ham, jeg dræber dig. Yes. Og ja, I sagde det i kor. I sagde yes i kor. Tror jeg. Det er awesome. Hvordan kan ham der dræbe mig? Jeg skal bare få sådan en laser ting. Han skyder dig. Nej, han... Han dræber folk i det her. Okay. Nej, gå nu væk med det der klamme MP, mand. Dobbeltkød. Nå. Jeg kan lige... Nej! Vi tager sgu lige en runde mere. Ej, gør vi? Ja, det gør vi sgu. Første episode skal sgu da være lang. Ja. Og det her, det er vores første episode, og vi... Ja. Det er sjovt, det her. Hvad bane bliver det? Hej, Jacket. Hej, Jacket. Hej, Jacket. Og jeg level. Nå stiger jeg level. Ja, snart. Shotguns, må jeg have. Dum, Specials. Haha. Jeg kan godt lide mit emblem. Det er awesome face. Hvor er det? Du skal bare klikke på mig. Har du lavet det? Klik på mit navn. Yup. Wow. Okay, det er lidt tid. Det tog faktisk helt vildt lang tid. Jeg har lavet et kranie med sådan en revne eller sådan noget. Jeg ved ikke, om det ligner en revne. Altså, hvor er dit logo? Er det ikke den der smiley ting? Jeg er awesome face. Jo, det har jeg. Jacket. Nej, skift. Skift. Ja. Nej. Niklas, kom på vores hold. Ja, okay, så nu. Ej, kæft, mand, muter. Skift nu. Skift. Jeg ved godt, vi kan godt report players, ikke? Så de bare forsvinder. Vi kan godt report dem for snyde. Kan vi? Ja. og så rører de bare ud af kampen. Det er, hvis der kommer en eller anden syg en, der bare dræber alle. Ja, så kan vi bare report ham. Nej, nu er det mig, der er alene igen. Har vi ikke spillet 3 runder nu efter den her? Og så slutter vi af. Ja. Double kill. Hvem var jeg dræbt? Ikke mig, jeg er først kommet ind. Okay. Men jeg er stadig den, der dræbt flest. 2 kills. Elsker. Hey, vent. Jeg glemte sgu at tjekke, om den... der er en, der kan... der er en eller anden, der bare ligger, og så kaster han knive. Nej, så står han bare knife, og han ligger bare. Helt stille. Og så... Niklas, prøv at afsløre ham. Nej! Niklas, jeg hader dig. Hey, vi har lige sagt alle vores navne. Nå ja, det har vi. Ja, det er lige meget. I hvert fald dræbt. Det kører ikke godt. Det kører godt for mig. Der kommer i hvert fald meget mere på den her kanal i hvert fald.
Ja, håber vi på. Whee! Kom bare, Niklas. Oh fuck! Knifer! Så... Nå, der er også en knife. Hvor ligger han? Han Max? ligger ikke. Han løber rundt og sådan tager den her. Der er kun en knife. En liggende knifer på jeres hold. Det lyder sjovt. Oh fuck. Men jeg kan godt lide det her våben. Jeg skal bare lige få sådan en laser ting. Fordi Hvorfor det er det? godt. Til den her i hvert fald. Damn. Damn. Du var heldig, der ikke kom nogen bagfra dig. Eller... Oh Nej, shit, man. shit. Ha! Nej. Jeg tror lige, at... Jeg har kun dræbt hvad? Ja, jeg tror lige, jeg gjorde... Ja, jeg gjorde lige så en af vores fik en... Max? Nej, det gider jeg ikke. Hvad? Max? Wow. Jeg koncentrerer mig bare. Wow, ikke det der. Tal til os! Max, tal! Ja. Og der døde jeres... Der døde jeres Firefly. Eller hedder den ikke Firefly, den der? Nej, Fire Dragon. Eller Dragonfire, tror jeg. Ja, okay. Der er også meget forskel. Ja, Firefly og Fire Dragon. Ret stor. Der er ret... Hvis man kigger på den. Der er fire med i ordet. Altså. Wee. Det kørte dårligt. Nej, I fører sgu da for helvede. Ja, men prøv at se min score. Jeg døde 8 gange og kun dræbt 3. Hvad? Okay, ham der, ham skal jeg lige se. Der er 4. Ham anklager for hacker. Ja, I gør det. Han quickscopede mig. Au. Jeg brugte sniper. Max, seriøst, har du Nej, reportet jeg ved ikke, hvordan man gør. Er det her? Du skal bare klikke på hans navn, og så report player, og så... Oh fuck, ham der reporter jeg også. Ham der lige dræbte mig. Han hedder selvfølgelig DK Nick. Nej, det kan man ikke nu. Hvad dræbte jeg dig? Der var... Niklas, jeg dræbte dig. I står 5 personer det samme sted her. Der er nogen bare ind og dræber ham, mand. Oh fuck. Sindssygt triple kill, mand. Entry triple kill. Okay, ham er dræber jeg. Jeg har ham! Det havde jeg sgu ikke. Ham der reporter jeg. Ham der med skorpionen. Ham der reporter jeg også. Ham er anklager for hack. Er der inde på vores base? En granat, den... Okay, jeg er klar. Ja. Hvad? Nej, jeg havde sgu da ikke de der håndgranater. Nå. Down som Betty og sådan noget skal jeg have på den her. Reza, din klamme. Dræbte jeg dig? Ja. Ej, Reza, du... What the? Ham der monster. Nej, for jeg ved, jeg spawner er derovre. Jeg spawner er jo derovre. Flash. Det mener jeg ikke. Jeg tror ikke, det er særlig sjovt at kigge på det her. Jeg dør hele tiden. Det vil være meget sjovt, hvis Jeg dræbte dig, Niklas! Niklas, jeg dræbte dig! det var Max, der ja, vi var sgu da Ja, det er mig. Er det dig? Det er mig. Og prøv at se, jeg dræbte sgu da også lige. Nå, det var... Ja, M27. Jo, vi ses. Håber I kunne lide videoen. Ses. Ses. Hej.
Og vi Hej. ses meget snart Hej hej. på Nightwing Hej hej. Games. Hej hej.